Der er imidlertid en mulighed for at have selvstændig virksomhed, og så alligevel få dagpenge supplerende til de aktiviteter, du har i din selvstændige virksomhed. Den mulighed, den hedder selvstændig virksomhed som bibeskæftigelse. Vi har i forbundet mange medlemmer, som har et fuldtidsarbejde. De arbejder 37 timer på en tegnestue eller i kommunen, eller i et designbyrå, eller hvad de nu arbejder med. Og så har de så alligevel ved siden af det et lille momsnummer, og så laver de i weekenderne eller om aftenen, så laver de små opgaver. Nogle gange, i den arkitektbranchen i hvert fald, så kalder man det køkkenbordsopgaver. Mindre ting, tilbygninger for venner og bekendte og sådan nogle ting. Sådan en selvstændig virksomhed, det hedder en selvstændig virksomhed som bibeskæftigelse, fordi man har det i forhold til et fuldtidslønmodtagerarbejde. Hvis sådan et medlem bliver ledig, så har vedkommende mulighed for at få godkendt, at den virksomhed kan fortsætte under ledigheden. Og man har faktisk også mulighed for som dagpengemodtager at opstarte sådan en selvstændig virksomhed som bibeskæftigelse. I forbindelse med det er det en fordel, hvis det er sådan, at det ikke er noget, du kan leve af eller har tænkt dig at leve af med det samme, kan det være en fordel at få det godkendt som selvstændig virksomhed som bibeskæftigelse. Hvis det er sådan, at A-kassen har taget stilling til, at det er en hovedbeskæftigelse, så skal du, som det er beskrevet i en af de andre film, lukke helt ned for din virksomhed for at få dagpenge. Og så har du ikke mulighed for stadigvæk at lave bibeskæftigelsesopgaver som selvstændige. Det er noget, man skal ansøge om i arbejdsløshedskassen, og det man skal gøre, det er at godtgøre over for arbejdsløshedskassen, at man stadigvæk står til rådighed for et fuldtids tegnestuearbejde. Mandag til fredag fra 8 til 17. Det, som A-kassen kigger på i den forbindelse, det er dels de konkrete aktiviteter, de helt konkrete arbejdsfunktioner, man udfører i sin selvstændige virksomhed. Dem skal man beskrive, sådan at de i givet fald vil kunne flyttes til om aftenen eller til weekenderne. Hvis man som arkitekt for eksempel har byggepladstilsyn, det kan de ikke rigtig lide at høre. Hvis man i sin beskrivelse af virksomheden fortæller, at man har faste kontortider, at man sidder og tager telefonen hver dag fra 13 til 14 for eksempel, den går heller ikke, så står man ikke til rådighed for et tegnestuearbejde. Så kigger A-kassen på, hvor mange timer om ugen man regner med at bruge i sin selvstændige virksomhed. Det er noget med, at man jo skal sove om natten, og man skal have tid til at se sine venner og sin familie, og man skal jo så også samtidig stå til rådighed for de her 37 timer om ugen. Vi kender A-kassens administrative praksis, så op til 15 timer, maks 15 timer om ugen, det godkender de som selvstændig virksomhed, som bibeskæftigelse. Hvis det er sådan, at du som dagpengemodtager har planer om at starte en selvstændig virksomhed, så er det vigtigt, at inden at dine aktiviteter skifter fra at være aktiviteter uden indtjening for øje, og skifter til at være aktiviteter med indtjening for øje, at du inden da har søgt A-kassen om at få det godkendt som selvstændig virksomhed, som bibeskæftigelse. Det gør du ved at udfylde to blanketter, som du kan finde på A-kassens hjemmeside. Og på de blanketter, der skal du så afgive oplysninger om dine aktiviteter i virksomheden og den tid, du regner med at skulle bruge på det fremover. Du kan få hjælp til at udfylde de blanketter, hvis du har mulighed for at lave en klade på dem, så kan du sende den til os, og så kan vi kigge på dem. Det er jo arbejdsløshedskassen, der skal godkende det i den sidste ende, men hvis vi har kigget på de blanketter på din udkast, så bliver det som regel også godkendt i A-kassen. Og så får du godkendt selvstændig virksomhed som bibeskæftigelse, og så skal du så hver måned, når du udfylder dit dagpengekort, på tro og love oplyser, der skal du oplyse, hvor mange timer du så har brugt i din selvstændige virksomhed. Og det er jo så alle timerne, det er ikke kun lige de timer, du kan udfakturere. Hvis du sidder og laver noget til dit portfolio, som du skal bruge i forbindelse med din jobsøgning, jamen så er det ikke en aktivitet med indtjening for dig. Men hvis du laver noget til et konkret projekt, som du håber på at kunne sælge til en kunde, jamen så er det rimeligvis en aktivitet med indtjening for øje. Og selvom du så ikke får pengene for den opgave, fordi den smutter, eller der sker et eller andet, så har du alligevel haft den aktivitet, og så skal det i princippet modregnes i dagpengene. Der kan også være den omstændighed, at du på trods af, at det er en bibeskæftigelse som selvstændig, ud fra de her forskellige kriterier, der definerer det, så kan det godt tænkes, at A-kassen bliver nødt til alligevel at sige, at det er en hovedbeskæftigelse. Hvis du for eksempel vælger at bare lave de her opgaver, du har som selvstændig bibeskæftiget, men i en periode ikke har nogen andre erhvervsmæssige indkomst,
for eksempel arbejdsløshedsdagpenge eller sygedagpenge eller et eller andet den stil, så har du lavet din bibeskæftigelse om til en hovedbeskæftigelse alene ud fra, at du ikke har en anden erhvervsmæssig indtægt, som kan regnes som din hovedbeskæftigelse. Hvis det er sådan, at du driver selvstændig virksomhed som din hovedbeskæftigelse, så er der en enkelt ting, som jeg gerne lige vil være sikker på, at jeg har gjort opmærksom på. Det går på den situation, der opstår, hvis du skal søge om dagpenge på et eller andet tidspunkt. Du kører måske afsted med din selvstændige virksomhed, det går fint, du tjener gode penge på det, men så begynder det at knive med opgaverne. Kunderne de forsvinder, og det går dårligere og dårligere. Og til at starte med, der prøver du måske på at få det til at køre. Du regner med, at der kommer opgaver på et senere tidspunkt. Den situation skal du passe på med, fordi i det øjeblik, at du så på et eller andet senere tidspunkt alligevel bliver nødt til at bede om dagpengene, så vil din dagpengeret og din dagpengesats, som jeg beskrev tidligere, blive beregnet i forhold til dine aktiviteter inden for de sidste 3 år i din selvstændige virksomhed. Så hvis du har gået for længe og suget på lappen, for nu at sige det på den måde, så kan du risikere, at du står i en situation, hvor du måske slet ikke kan få beregnet en dagpengeret, fordi der ikke har været tilstrækkeligt med aktiviteter. Eller det kan tænkes, at den dagpengeret, den dagpengesats, du kan få beregnet, at den er meget lille. Så i den situation er det vigtigt, at du i god tid tager stilling til, om tingene, om det kan være, og hvad du skal gøre. Og måske tager konsekvensen og søger om dagpengene i god tid.